er det egentlig, man skal... Man skal tale hele tiden, når man er ved at dø. Jeg hammer dig en, mand, hvis du ikke snart lukker røven, jeg gør. Jeg skal da holde mig vågen. Se, lortet, det pisser ud af mig, mand! Et snit, så jeg bløder kraftigt med mere, når jeg får en spiller. For shit, store svin, mand. Du sidder og bløder på pengene, din mand. Lad nu være med at bløde på pengene, Peter! Fordi jeg fryser ikke! Gør man, når man er blevet skudt.